Siden 1932 har DR sendt julehilsen til Grønland. I år har vi valgt at gøre det en hel del anderledes. Vi sender nemlig fra Kulturhuset Qaduaq i Nuuk. Jeg har en medvært, han hedder Miki Finker Thomsen. Det er dejligt at have dig med, Miki. Ja, i lige måde. Prøv igen. Ja. Miki og jeg vil prøve at sørge for, at I får en rigtig, rigtig skøn julehilsen aften hjemme i stuerne. Så for første gang nogensinde, rigtig hjertelig velkommen til julehilsner fra Grønland. Илақуттатамасик караалнаани Danmark-имииттууллу юуллими пиллуаритси укертаасималлу исарлуарися. Ja, en særlig hilsen til alle fanugenserne fra Grønland, fra Else og Basse på vegne af Per. Tak. Hej hej. Hej mine børn. Hej Tobi. Hej Avi. Hej mine børnebørn. Jeg ønsker jer en rigtig glædelig jul og en rigtig godt nytår. Tamanguassi juullimut ukiortaasamullu nuannersumik iserluarnissassinik kissaapassi. Kan I lide at ønskedrømme? Det tror jeg. Jeg kan i hvert fald, og vores næste artist her på scenen ved jeg i den grad kan. Han er måske ny for jer i Danmark, men her i Grønland er han ganske kendt. Han er uddannet skuespiller og har medvirket rigtig meget teater og film. Han har også gjort sig ret bemærket med sang og musik, og i det hele taget et multitalent på mange måder. I skal ikke snydes for mere af min skønne medvært. Så tag rigtig godt imod med en grønlandsk version af Når du ser et stjerneskud, Miki Finker Thomsen. siullermik nultinni nipilersuarlut angalagaangatta inuit naapittakkuun kammalaatinnutaan kammalaatinalungeriikkagun
юуллими пиллуаққорусуппагут таавалу миннерунгитсум илақуттагут нунатсинниттуарлаанниттун юуллими пиллуаққорусуппагут миннерунгитсумиллу анаанага нукага нукаарангуарлу асавасси юуллими пиллуаритси Der er store og små hilsner begge veje. Og en af de store hilsner fra Danmark er, at danskerne har samlet helt specielle gaver, som de havde liggende derhjemme, og som de har valgt at give videre til børn og unge her i Grønland. Jeg har sat et sæt mundharper sammen, så dem glæder mig til at give videre og høre, at der kommer en god blues fra Grønland. Det gode ved det er jo, at når man har et instrument ved sig, så bliver man aldrig helt ensom. Det har jeg brugt tit. Vi er musikere fra DR Symfoniorkestret. Her har vi for eksempel 2 oboer. Vi har en trompet der. Altså med det hele. Også med en damper, der er meget vigtigt. Jeg har givet en violin og nogle fløjter. Altså for mit vedkommende er det ekstra sjovt, fordi jeg har en datter, der bor på Grønland. Så derfor synes jeg, det er sjovt for mig at have noget at give. Helt særligt har vi fået børne-tv-værten Christian Gindberg til at tage med herop til Grønland og hjælpe med at aflevere disse skønne gaver fra Danmark. Så er jeg kommet til Sisimiut, og herinde der ligger musikskolen. Vi har jo samlet vanvittigt mange musikinstrumenter sammen, men jeg kan altså ikke bære så mange, så jeg har fyldt en taske her med en smagsprøve på nogle af dem, og den vil jeg lige komme ind og aflevere herinde. Hej hej! Hvad så? Hej, det godt? Jeg har jo faktisk taget en masse instrumenter med til jer. Så jeg tænker, så vi have nogle instrumenter på musikskolen, så vi ikke bare se her, hvad jeg har taget med. Jeg skal prøve den her. Ved du godt, hvem Poul Krebs er? Nej. Han er en dansk musiker. Det er faktisk ham, der har givet dem her. Så du er den lille Poul Krebs nu? Ja. Julia Krebs. Det her, det tror jeg er en trompet. Jeg kan ikke. Prøv at rejse dig op en gang. Så skal du bare prøve at spidse læberne sådan her. Så pust så hårdt du kan. Skal jeg prøve at se, om jeg kan? Ja. Jeg er bagefter Christian. Så røg hørelsen. Jeg vil gerne lige starte med at sige tusind tak til alle de søde mennesker, som har taget enormt godt imod os overalt på Grønland og været enormt hjælpsomme og enormt gæstfri. Tusind tak og rigtig glædelig jul til jer. Og så har jeg fået æren af at spille tamburin sammen med Nuuk Musikskoles orkester, når vi nu vil spille Nusimap Nulia. Nisimap Nulia. Ja, giv dem en stor hånd. Juusi mi
Kære alle sammen. Jeg vil gerne ønske en glædelig jul til alle i Grønland, og til alle grønlændere, der er i Danmark. Mange af jer har familie og venner på kryds og tværs af Atlanten. Og her i juletiden, der tænker vi jo alle sammen på dem, vi holder af. Og vi savner dem, der er langt væk. Da julehilsnerne blev sendt første gang i 1930'erne, der var rejsen mellem Danmark og Grønland meget lang. Og afstanden til resten af verden var enorm. I dag er Grønland en del af verden. Takket være en generation af energiske unge, der var klar til at forlade deres land for en stund for at tage en uddannelse. Og jeg vil sige til alle jer unge, der ser med i dag, I skal finde jeres egen vej, ligesom jeres forældre fandt deres. Med et solidt fodfæste i Grønlands kultur og med mod til at se fremad og ud i verden. Jeg holder rigtig meget af at være i Grønland. Jeg holder af den smukke natur, men allermest holder jeg af Grønlands dejlige mennesker. Og jeg havde selv lejligheden til at rejse i Grønland i marts, hvor jeg var i Uummannaq og i Ilulissat. Og til alle jer, jeg mødte deroppe, vil jeg sige tusind tak for sidst. Det var hård frost den dag, vi havde mulighed for at komme på en fantastisk slædetur ud over isen. Hvor var det smukt, men det var også rigtig koldt. Og kulden i Grønland, den opvejes jo altid af den varme og det nærvær, der er mellem mennesker. Kære alle sammen, jeg vil ønske jer en rigtig glædelig jul. Ha' det nu godt. Tusingulluni appittussaq nunatsinningaanniit avammut nunatta nunatinu kinaalluartulingivat tassalu kisimiinninu maan pissutaavoq juulia maanna erinarsornialermat tamassi sigilluaquttorniarsiuk juulia. Kiunas julleqqileqaaq taava inuulluaqqusiniссaq tullinguuppoq Danmarkimi lisarisimasakka ikingutikka taavalu sinerissami ikinguterputtuak tamaasa jullisuorsuarnitsaani kissaalluit juullimi ukiortaassumut isorluarnitsaani kissaallu pilluaqquak. Jeg vil gerne sige glædelig jul og godt nytår til mine 2 store søstre, der bor i Aarhus, Irene og Stephanie Wong. Så glædelig jul og godt nytår. Og jeg har min faste i København og min bedste veninde i Aarhus. Jeg vil gerne sige glædelig jul og godt nytår, også til jer alle sammen. Glædelig jul alle sammen. Vi var med paradis grøn, hvor
Danmarks Radio nunattinnut juullimut inuulluaqqusisarnera ukiorpassuarni ingerlanneqarsimaroq ileqqokusanartoq nunatta Danmarkillu akornanni ningusuuni qileruteqarnerannik ersiutaavoq uppernarsaattaallunilu kommuneqarfiksermersoq sinnerlugu innuttaasut sinnerlugit tamassi uummammik pisumik juullimut pilluaringaaritsi aamma ikingutigut Gentofte Kommuniani, Aalborg Kommuniani, Lyngby-Taarbæk Kommuniani immikkut inulluaqquagut pilluaqqulluillu. Tamassi juullim pilluangaarit. Jeg vil gerne sende en varm hilsen til mine bedsteforældre Atara, der bor i Horsens, og min moster og hendes familie, der bor i København, og på vegne af Grønlands politi til alle vores kollegaer i Danmark. Juullim pilluarit. Glædelig jul! Tusind tak for en høj sort til med, mine damer og herrer. Oj, igen. Så er vi kommet til Qaqortoq, en stor bygd uden for Nuuk. Og her tror jeg bestemt også, at folk så småt er begyndt at komme i julestemning. Vi skal i hvert fald hilse på lidt forskellige og snakke lidt om jul. Christian Ringsted, Maniut. Ja. Tämän Qaqortoqin qanniullisortarpisi. Julliaqqami meqqa silatangiaasor nereernerukkinngorna. Nu. Ja. Taava aqaguani inarsimaasutinuusuttullu. Taava CCTV-ani utoqqaan. Maannunatsinni иллоqarfin allani merilun Danmarkim nalungisaqarpit ilaqutaqarpit. Ja. Danmarkimi illooqqakka nooqarnikkupput. Imma inulluaqqusilaarusupput. Juullimiluni pilluaqqusilaarlut. Danmarkimiittut tilaquttakka tamaasa juullimi pilluaqquakka. Kapisalinningaanni taamma isinnarluit tamassi juullisiorluornissassin kissaappali. Ukiorlunaalluaris. Annasamaani meqqatuarfianni vikariuvutit. Qansivistisum kapisalinninikuil. Ukiuppingasunngorau. Maanillun taaqqan ippa aam soorliullileraangan. Soornam allaaneroqa kisianuanneqa eqqissisimaqa aama. Nuummiullisiortuaannarlun tamaaniullisiоqqaarlun assippinnalarpa. Så ilaquttat nuummippat. Iya. Okay, no ilami massagida iullimi inulluaqqusiqattaarlut pilluaqqusigu imma inulluaqqusilaarusupput. Ajukkut Danmarkimiittut juullim pilluaritsi attakkullu
илақуттаккалиннууммииттут калааллунаанниттулаамтамаас юуллум пиллуаққорус. Vores næste artist her på scenen har vi haft fornøjelsen af før ved julehilsnerne til Grønland, hvor hun sang et af sine store hits for os. En etableret og dygtig sangerinde her fra Nuuk, som lige for tiden finpudser sit næste album, der handler om 10 forskellige piger med hver deres fortælling. Det bliver på mange måder anderledes, blandt andet ved at hun synger på dansk, og der brydes med mange tabuemner. Her får I hende med sangen Helga, akkompagneret af sin mand. Stor velkommen til Nina Kreutzmann Jørgensen. Tonefald fortalte øjnenes kraft, smukke minder, barndommens saft. Helga står på fjellet, hestens energi, varme krøller, mor indeni. Stærke arme bær mig hjem. Vulkaner skriger, kilder hvisker ord. En stemme siger, du var elsket overalt på jord. Vulkaner skriger, kilder hvisker ord. En stemme siger, du var elsket overalt på jord. Таммаркимиларутакка нангуттакка неэккавуллу тамаасаюуллисиорторнусаани киссааппакка миннерунгитсимиллу ангуттагут ангуларпу нууммииттоқ аамали маниитсумиитсут нериуппу кисиаанни ангуттагут сисимиуни юуллисиоқатиумарлуит таммаркиминаюаллит камалаатиуналунгисагут тамасси юуллисиорторнусани киссааппасси укиортаамуллу исерлорнissani киссаасуси Hjertet sat på plads. I mange år hun søgte sin fars opmærksomhed. Nu står hun der på fjellet, fyldt op med kærlighed. Stærke arme bær mig hjem. Vulkaner skriger, kilder hvisker ord. Jeg sender en julehilsen til min mor og hendes mand og hans børn og deres børn. Og en julehilsen til Lisbeth, som jeg sikkert sidder lige ved siden af lige nu. Og til Kasper Skifte op i Rappersholm. Og jeg vil gerne sende en hilsen til min familie oppe på Færøerne og på Island og i Danmark og alle de steder, hvor jeg nu har min familie. Og mine venner selvfølgelig, og dem, som jeg spiller sammen med. Nej, det skulle jeg have sagt. Ja. Det gør jeg også. Vulkaner skriger, vulkaner skriger, vulkaner skriger. Stærke arme bær mig hjem. Mange af vores gamle traditioner holdes ved lige, og det er ret glædeligt. En af de traditioner, vi har her i Grønland, er trommedans og sang. Og vi skal nu have fornøjelsen af en af Grønlands bedste trommedansere, der her vil optræde med en trommedans, der blev til i sin tid, fordi der var savn til børnebørn.
Og da han begyndte at slå på sin tromme med denne sang, syntes han, at han kunne se dem og fornemme dem, og det gav ham ro. Han er sammen med mandskoret Ricet på sin tromme, lavet af hans bedstefar. Tag hjerteligt imod David Manumina. Det er koldt udenfor. Vi rykker sammen i vores stuer, tænder vores lys. Julen står for døren. Det er en glædens tid. Og vi mindes sommeren, der lige er gået. I år har kronprinsessen og jeg oplevet Grønland på en helt ny måde, nemlig sammen med vores 4 børn. Og se, hvordan vores børn indtog legepladser og åbne områder i bygder og byer sammen med de lokale børn, og hvordan de glædede sig, som børn kun kan glæde sig sammen. Det var en kæmpe oplevelse, og har gjort denne sommer helt specielt for kronprinsessen og jeg. Den umiddelbare hjertelighed, som jeg altid oplever i Grønland, blev mine børn en del af. Kronprinsessen og jeg, prins Christian, prinsesse Isabella, prins Minik og prinsesse Ivalo, vil gerne ønske alle i Grønland en rigtig glædelig jul. Men iluatillu amma isiginnaartartuut Danmarkimittut aammalu nunan allaniittut pigappaamik isiginnaartartut ruinaarusuaq isiginnaartarsimaassi neriuppunga iullisiorluarumaartusi aammalu ukiumnu taamut isarluarumaartusi aam iluatillu soornalimi inulluaqqarusuppakka ilaquttagut allallu kammagut kikkulluun tamarmik nuinnersorsuarmik iullisiornissaannik kissaallut ajungikkisi. Jeg vil gerne så glædelig jul til hele min familie i Danmark, og ikke mindst min søster Sissi, mine nevøer og min mor og far. Mange gange glædelig jul. På vegne af AVG 2016 vil vi gerne ønske alle en rigtig glædelig jul. Vi håber, at landet i 2016 vil vise sig fra sin bedste side, og vi står sammen om et projekt på vegne af Grønland. Rigtig glædelig jul og rigtig godt nytår. Fra Pacifics vegne vil vi gerne sige til vores bekendte og til vores kammerater, som bor i Danmark, glædelig jul til jer alle sammen. Glædelig jul! Jul til min Og nu vil vi vende tilbage til Sisimiut og se, hvordan det ser ud, når man slår verdensrekord i adventskrans. Jeg kan så godt vende mig til at køre på hundeslæde. Tak for turen, Marius. Hej så. Det er lidt en festdag i Sisimiut i dag. For vi skal slå en vaskeægte verdensrekord. Vi skal nemlig lave verdens største adventskrans.
sammen med alle beboerne. Og det er slået stort op. Det er med skiløbere. Det er med en sørens masse fakler. Og en masse mennesker, som vi kan se. Og så er det også noget med, uden at afsløre for meget, noget med noget fyrværkeri. Nu skal jeg se, om jeg kan komme igennem mængden her. Fordi heroppe ved scenen, der er Sisimiuts borgmester Herman, står klar. Og det er altså Herman, der skal starte det hele, så alle ved. Og jeg tror, vi er oppe på omkring 2.000 mennesker. Alle de her 2.000 mennesker skal altså vide samtidig, hvornår de skal i gang. Og jeg har faktisk rimelig svært ved at se noget med den her hue på lige nu. Men jeg tror, jeg skal den her vej op og finde Herman. Og Herman, det er lige om lidt, du skal holde din tale og få sat hele arrangementet her i gang. Har du været nervøs? Ikke rigtig nervøs, men jeg har været spændt på, hvor mange mennesker der kommer. Og jeg kan se, at der kommer virkelig mange, så det er virkelig godt. Så vil jeg give dig ordet, og tusind tak, fordi I har taget så godt imod os i Sisimiut. Tak for det også. Nu er noget til Aram. Inden der er meget mærkeligt, som er så godt Sisimiut. Mange kan så sin navn med dem. Der er meget, der lukker af til nattinne. Den markerer mod en udslag, så når jeg skal sin nation. Og som er godt i mit sinut, kan jeg sige, at det er svart ud med sig ud. I lager ud, qarsati ud, kammalati ud, qarsati ud, den markerer med ud, amal ud, nu nattinne ud. Og som er godt ud, nu når så nattinne er vintet. Kan sige, at når bag, der går så svarer på. Inuit at der er til morslutik, og kan du have sat på. Nu når så med at til nut, i udstiller så. Der er med et uge, så er det ikke event til kransererne, og kan du bati, og kan du til savati ud. Amma, rammer, der kunne gøre det sammen. Når jeg på en der se, jo til så slår mig, du ser, i missin nu så, bare slår i sig, der se, til slår til. Så fik borgmester Herman ønsket alle en glædelig jul og sendt folk afsted til den store adventskrans her. Og det, der skal ske nu, det er, at alle de fremmødte får en fakkel, og dem skal vi have antændt. Og så skal folk simpelthen stille sig ud og lave en stor cirkel, som laver adventskransen. Tønderne, som Lazarat og de unge fra ungdomshuset har svejset sammen, de udgør så de 4 lys i adventskransen. Og inde i midten af kransen er faklerne også blevet tændt, hvor der står glædelig jul og Merry Christmas og glædelig jul på grønlandsk, som jeg ikke har lært, hvordan man siger endnu. Hvordan siger man det? Lussimubesluarit. Ej, det går stadig ikke. Og nu er der kommet ild i det store lys her. Så når alle 4 adventslys er blevet tændt, og vi har fået sat folk hele vejen rundt om, det kan jeg faktisk se, den er allerede ved at være komplet nu, så burde rekordforsøget være nogenlunde hjemme som verdens største adventskrans. Nu er lysene blevet tændt her, så der faktisk står Sisimiut 2014 i sneen. Og der bliver altså hudet og jublet her fra det, der for et par timer siden var en forholdsvis tom frossen sø, som var et flammehav nu på den hyggelige måde. Det er altså så smukt. Jeg er virkelig imponeret over, at børn og unge på ski med fakler og 2.000 mennesker og fyrværkeri er der nu. At det alt sammen rent faktisk kører så glat, som det gør. Der er så mange ting, der skal koordineres på en gang. God jul alle sammen, Justin Pissuarit. God jander. Så, Lazarat, er du glad? Jeg synes, da cirklen blev formet, grænsen er ved at forme med levende lys. Ja. Det var bevægende. Ja, det var sindssygt flot. Virkelig. Det er en speciel hilsen fra Sisimiut. Julehilsen fra Grønland til omverdenen. Ja. Ikke? Så de fik vi skabt med folkestemme. Ikke? Bestemt. Så det er en stor folkeskare,
med julestemning. Ja. Så jeg var meget imponeret, og jeg kom i julestemning. Du kommer også i julestemning. Specielt fordi du klædte ud som julemanden. Ja, glædelig jul og god jul, ja. Tak. Ja, Jushin Bishuarit. Jushin Bishuarit. Ja. Ja. Kære publikum, kære seere, alle her i Grønland, alle i Danmark, det var, hvad vi havde til jer. Og der er kun tilbage nu at sige tak. Vi ønsker jer alle en rigtig glædelig jul, og sender jer et ønske om et godt og lykkebringende nytår. Mannalu tässä pisarnertut nakhataarutingissuarput kuuterput tamanit tussiarneqassor.
Tusind tak. Var det fantastisk smukt. Giv en stor hånd til alle vores deltagere. Det skønne store nordatlantiske kor. Under med røerne. Mikkel Finker Thomsen. Julie Bertelsen. Og jeg vil jo simpelthen så meget til dem at se.